Du ved, de der lejer, der sidder i forgaffel. Nyt ord, Kjeld. Tror han har det? Jeg er til stus. Vi kommer over med. Ja, Brunborgslejer, ja. Autolokeret. Fælge. Ja, så vi har jo bare gået rundt. Jeg har bare taget sådan kun forgaffel, og så satte han sat ind. Den der vej forhåb. Det bliver godt. Så det jeg slår. Ja. Når jeg med blokken, den er blevet vandpoleret alt muligt sejt. Så. Det gælder mig hulk. Ja, det er godt da. Ja. Står bare og filmer YouTube. Det er jo bare det samme, du skal lave. Ja. Hvis det er. Det ved jeg ikke, hvad du tænker. Om hvad der skal ske i livet. Nå. Så er vi i gang. Det er egentlig. Det er i bund og grund et fornuftigt hus, altså et sundt hus. Der er ikke noget, der sådan er alarmerende. Hvad synes du? Nej. Det er jo faktisk godt se for mig, det her. Der er fandme kommet udstilling på. Rem på 2. Wow. Det bliver fandme fint. Det er børnebringen. Det er fandme godt. Det her er godt. Det bliver fælles fineste knaller. Tror du ikke det? Det tror jeg. Det har jeg en lille idé om. Prøv at sætte sædekassen på. Så må bygge med boble. Så bliver der monteret sædekasse. Jeg synes ikke, det er sandt, du har sagt klistermærker her. Du kan godt lide den? Ja, det er jo fair. Tror jeg. Nyt. Hvad kan man sige? Nyt. Man vil bare foregaffle. Og så skal det ikke starte op. Men han har lavet noget. Ja, Damgaard. Hvad så laver du? Hvor er toppen hen til det, Damgaard? Så har jeg lagt over alle sammen, så vi ved, hvor de er. Så er der fandme foregaffel. Det kan du ikke. Der mangler så 4 stykker, der Det er det ved. Hvad er ikke nyt på den knaller her? Alt er jo faktisk nyt, er det ikke det? Alt er nyt. Ja, ikke? Måske nogle af boldene. Ja. Ellers så er alt nyt. Så det bliver spændende. Spændende. Der mangler. Det bliver eddermame fint det her. 14. Så. Ja. Jeg garanterer dig for dig. Ja, hvor tit laver Mads noget? Hvad? Hvor tit laver Mads noget? Ej. Ej, Mads. Mads, han kan finde ud af at sætte skruer i kister, hvis du vil det. Du siger I det der, I ser fede lastbiler, ikke også? Skulle I lige være med på bakkegården? Ebbes. Den er fed, hans. Scania. Hvorfor var vi ikke med der? Det ved jeg ikke. Ikke også, Sofie? Sofie? Ebbes lastbilen var fed, ikke også? Det er simpelthen ikke kommer til at se stillet. Det er synd. Kan det komme på? Ja. Far har modificeret det. Så. Nu er der blæseskjold på. Det sidder faktisk, det rykker sig ingen steder, det her. Komparator. Så skal vi egentlig bare lave en død mand. Og det er vel den her, et eller andet, vi skal sætte fast her. Skal du lige give mig nogle marker, der passer det der? Ja, fordi jeg kan ikke lige selv finde dem. Den her. Der ligger en på gulvet i den tur, så det kan bruge på. Jamen, jeg tror ikke. Ej, Mads han laver noget. Wow.
Det er fandme sejt, det Mads. Sådan. Så går jeg op og får min kaffe. Ja, vi kan jo lige se, der er komplet på. Du ser slet ikke noget. Efter det ser godt ud. Er noget, du har sat på? Ja. Ja, helt selv. Så monterer vi lige udstødning en gang til. Og det er jo sådan noget fusk her, fordi at, der er ingen gevind, der virker i blokken. Ikke? Bare holder med ind. Så monterer vi noget mere. Der er faktisk overraskende lidt lys herhen, synes jeg. Meget lidt i år. Ja. Så. Ny lampe. Vandpoleret blok. Ny dobbler krumtop, nyt alt. Men altså, ikke fuck. Ikke fuck. Kan du få den der op igen, eller? Jeg kan se den der. Så er der også baggrunds. Hvad? Fandme fed. Det føler jeg sagt mange gange, men det er fedt. Benzin herinde. Jeg prøver jo til, at jeg har for grund nok til den her. Hvis du godt lide, der står Malossi, eller hvad? Det synes du er lidt blæret. Nå, forbremsen, det kommer hjem fra AliExpress. Express. Ja. Kunne du finde ud af at sætte sådan på? Sejt. Og så har vi sådan nogle pisgrimme skjold her. Sådan noget, hvad hedder farven? Midnight Blue. Ja, jeg synes de er lille, men det er nok bare mig. Det gamle skjold, eller hvad? Ja. Så venter jeg her. Montering af gaskablen med masser af Michael. Helst inden fredag. Vil ikke sige det sådan? Jo. Så vi har lidt travlt, men vi klarer det. Vi klarer det. Kan du se den der? Kend den. Fine fingre. Er den inde, eller? Lys derinde. Tag lampen. Lys. Det er den ikke, det kan jeg se. Så lys, så jeg kan se noget, jeg kan ikke se den. Altså, det er sådan en havfru på jorden der. Det er korrekt, ja. Diesel. Nå. Brændstof, så har du en bøde. Ja, så langt med noget. Ja. Og så er der også det her låg. Mads, han har lavet ramskab. Lågkabinen til finansiering af bilen. Gaskabel. Det ligger til måneden til Thomas. Så det ligger også under der. Kæft, det bliver jo godt. Det næste på Og os, nu er vi det er bare madbrændstof. stille forbindelse og død mand. Handler mest til mad. Altså, jeg handler til 14 dage, Thomas han er afsted. Nu står vi her med, ja, den døde two-stroke addiction. Nej, jeg lever faktisk. Og Fransen. Jeg hedder Fransen. De kom lige og Jeg er død mand. lavede alt muligt, det vi andre ikke kunne. Okay, det er ikke slemt, men altså, jeg kan godt se det sådan lidt. Ja, Men det er ikke slemt. Jeg har prøvet værre. det bliver spændende. Men den er ikke pænere end mig, Fransens. Godt være stille og fælde af, men... Jeg siger bare hashtag. Vel, Mads? Jeg siger bare hashtag. Altså, jeg har folk, der har sagt til mig, at jeg har den pæneste af i hele DQ. Jeg siger bare hashtag RIP two-stroke addiction. Ja, RIP two-stroke addiction. Det er mig, jeg er død. Fuck YouTube, fuck YouTube. Ja, det er dagen i dag. Det er den her dagtrap i dag, Mads. Hvad så dagtrap i dag? Du korter ikke. Nej, ja. Så, hvad dagen havde vi i dag? 24. april. 24. Yes, 24. april, der starter vi. Det er slået, hvis du kan få den ud. Kan du det, Mads? Kan du det? Uden at vise noget? Nej. Og du kan sgu da så. Hvad du riser ikke noget ved at køre der? Jamen, det gør du bare lige sådan her. Se her. Nej, det er ikke der. Hvorfor? Det gør jeg sgu da på min. Du er fandme meget psykopat. Nu rister jeg ikke kun noget. Nej, nu skulle bare gummi. Det er faktisk godt, at du riser koldt. Kan man se marker? Jeg tænker, at vi vender tilbage senere, tror jeg. Ja. Lyset, det gør jeg lidt. Du går tilbage. Hold nu op, Mads. Det kan man se, den skinner rigtig. Wow. Det er grimt, Mads. Ja. Skal vi snakke lort om jeg jogge, eller hvad? Hvad mener du? Første opstart på joggen. Det er fint,
Bare giv noget gas. Indstilling med Mads. Indstilling med Mads. Du kan bare køre ind, så du kan mere. Skal bare ind. Der er stadig hakker, du skal kigge efter. Kan det? Indtil du kan mere. Ja, anden sidste. Kan du se? Men du, hvis du nu har kigget på... Må jeg godt sige, jeg kan stadigvæk ikke se, når du er Okay, Mads. Rolig, ikke? Jeg tænker, kan vi ikke bare lige tage den af? Jeg kan ikke se noget derinde, men hvis du kan, så... Jeg kan godt. Jamen, så stil over i lyset. Godt, Mads. Så er fandme i gang, ikke? Nej, det er sgu da dig, der er inde. Så Ulla. Efter lidt indstilling, så er den klar igen. Skal vi ud og se, om man kan rykke noget baghjul. Ja, måske. Næsten meget fedt. Kan du ikke se, den kan der rykke? Det kan den. Og så skal vi snakke om, hvor mange penge du har brugt. 33.000. Det er sejt nok. Det gør der. Ja, indstilling. Nu tager vi igen for at prøve den. Mads. Det er din scooter. Mads, stop. I gang. Jeg er klar til lyse eller lås.